Can this be useful for the Palestinian cause? Yes, of course, it's useful. It's, as I said, a necessary support. It will enhance the two-state solutions. It will help realizing the state of Palestine. And it's also a necessary step towards a bigger step we still expect in the near future from Denmark, which is the bilateral recognition to the state of Palestine. We all look forward for reaching peace in the region. Fred i regionen ønsker de at opnå. Det ønsker du også. Velkommen, Jonathan Møller Sousa. Du er næstformand i Dansk Zionistforbund og går ind for et frit Palæstina. Vil den danske beslutning her styrke eller svække udsigten til det, som du ser det? Altså i bedste fald, så er den betydningsløs. Men jeg frygter faktisk, at den kan bringe os et skridt længere væk fra freden. Hvordan? Altså grunden til, at der er krig og ikke fred, det er, at der er meget stærke kræfter i den arabiske verden og blandt palæstinenserne, som ønsker at udslette Israel. Det er Israels naboer, der kigger over til naboen Israel og tænker, det vil vi gerne udslette. Og det er blandt andet folk som Hamas og Islamisk Jihad, som i øjeblikket står til 30-40% i meningsmålinger. Men nogen vil måske sige, at den her beslutning fra Danmark kunne styrke den fløj blandt palæstinenserne, som ønsker en fredsløsning og som ikke ønsker at udslette Israel. Jamen så kommer den her beslutning fra danske udenrigsminister på et helt forkert tidspunkt. Den kommer på et tidspunkt, hvor den palæstinensiske præsident Mahmoud Abbas har gjort sig meget store tilnærmelser til Hamas, til dem, der vil udslette Israel, altså til en terrororganisation. Og altså igen, i bedste fald betyder de her diplomatiske symbolpolitikker ingenting, men i værste fald kan det bringe os væk fra freden, for når der er ved at komme fred, så betyder det, at vi er ved at bekæmpe de kræfter, der vil udslette Israel. Og det hjælper Villy Søvndal ikke til med den her beslutning. Endestationen er selvfølgelig et frit og selvstændigt Palæstina. Lad os lige prøve at få Fatih El-Abed fra Dansk Palæstinensiske Forening på banen. Han mener, at det her det kan lægge pres på Israel. Det kommer her. Det handler ikke om, at ambassadøren i Danmark hedder så ambassadør nu. At han kører simpelthen med det flotte blå nummerplade. Det handler i virkeligheden om at sende et stærkt signal til amerikanerne, at vi står bag jeres forsøg, og at vi er med til at presse Israel til at sige, det er altså nu, husk lige på, altså vi står simpelthen i en situation nu, hvor hvis der ikke sker noget nu her i forhold til fredsprocessen, så kommer der ikke til at ske noget som helst, fordi vi har Israels, den højreorienterede regering, der sidder i Israel, det er altså simpelthen gået endnu mere til højre end den tidligere her for nogle måneder siden. Han tror altså på, at det her pres det fungerer, men det tror du ikke på? Jo, men der er ikke behov for et pres på Israel, som jeg ser det. Altså, gentagne gange har den israelske regering fremlagt et fint fredsforslag, synes jeg, hvor palæstinenserne får næsten hele Vestbredden. 95% af det. Altså hvad der svarer til de 67 grænser, man taler om, som også var grundlag for, da man gav palæstinenserne observatørstatus i november i FN. Og den palæstinensiske præsident, nuværende præsident Mahmoud Abbas, som i virkeligheden godt kunne være en god ven af Israel, godt kunne være en, man kunne forhandle fred til, han kunne ikke sige ja. Han sagde nej, og jeg tror, at baggrunden er, at de er alt for stærke, de kræfter, der ønsker at udslette Israel. Så derfor burde vi i virkeligheden opfordre som en god ven, altså burde Danmark opfordre palæstinenserne til at bekæmpe de kræfter, der vil udslette Israel. Og så kan man sige, jamen så, hvis I gør det, så vil vi gerne komme og anerkende jer som stat, så vil vi gerne give jer ambassadørstatus. Det vil være en bedre rækkefølge, tror jeg. Hvis man gerne vil give mere styrke til de palæstinenser, der ønsker en reel fredsløsning, kunne Israel, USA og andre så ikke forsøge at hjælpe med at komme med nogle tilbud, der kunne svække den militante del af palæstinenserne? Men det endelige tilbud, et rigtig godt tilbud er i hvert fald blevet tilbudt jo. Først i 2001, derefter 2008, og i virkeligheden et stående tilbud, hvor man får næsten hele 95% af Vestbredden og hele Gaza. Det er jo ligesom, det er jo det, de gerne vil have. Det er inden for de grænser, at der vil komme et frit og selvstændigt Palæstina. Og grunden til, at der ikke er fred, er jo fordi, at der er meget, meget stærke kræfter. I meningsmålingerne 30-40%,
der støtter en terrororganisation, Hamas, som ønsker at udslette Israel. Men når så mange støtter Hamas, tror du så ikke, det kan bunde i, at folk simpelthen bare har opgivet troen på, at Israel reelt ønsker en fred? Så kan vi lige så godt forsøge at gå hele vejen og få udslettet israelerne frem for at sidde og forhandle, og man har set, at USA har forsøgt, og det har ikke virket. Man har opgivet håbet. Hvordan kan man hjælpe de mennesker, som har opgivet det håb? Altså, jeg tror ikke, de har opgivet det. Det med at udslette Israel er i virkeligheden en meget, meget gammel og meget almindelig holdning i den arabiske verden. Da Israel blev oprettet som stat i 48, angreb alle de arabiske lande for at få udslettet Israel. Det sker så igen en 5-6 gange i løbet af de sidste 65 år. Det er ret almindeligt, at man gerne vil udslette Israel. Vi har også højstående palæstinenser i det danske samfund, byrådsmedlem fra Fyn, som skriver, at han ønsker, at Israel skal... Men siger du, at den eneste måde, at man kan opnå et frit Palæstina og en tostatsløsning på, det er ved, at palæstinenserne selv tager et opgør med de 30-40%, som tilsyneladende bakker op om Hamas? Der kan Israel ikke hjælpe, eller hvad? Det er noget, man må gøre internt blandt palæstinenserne. Vi kan i hvert fald ikke gøre det uden palæstinenserne. I sidste ende bliver det palæstinenserne selv, der skal finde ud af og vil have lyst til hellere at leve i fred, end at prøve at udslette Israel. Og det kan godt være, at Israel kan hjælpe. Det kan godt være, at USA og Danmark kan hjælpe. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan. Men det første, der skulle ske, var da, at palæstinensernes ledelse siger, vi er parate. Vi ved godt, at grunden til, at der er krig og ikke fred, det er, at vi har stor befolkningsgruppe, der ønsker at udslette vores nabo, Israel. Og vi vil gerne have den her hjælp til det. Det kan være våben, det kan være symbolske handlinger. Jonathan Møller Sousa, næstformand i Dansk Zionistforbund. Tak for besøget. Tak skal du have. Vi iler videre med en vejrudsigt. Godmorgen, Lone. Du har fundet blomsterne frem. Ja, jeg synes, så det er sådan et dejligt billede, vi har fået ind her i går. Og der er gode muligheder for at komme ud og se de her flotte blomstrende anemoner i skovene i dag. De fleste af os får tørvejr. Det er kun sådan lige det allernordligste af Jylland, hvor der kommer lidt smådrypperi. Det er en koldfront, som er på vej ind over. Så den bevæger sig sådan på langs af sig selv op igennem Skagerrak, men altså sender også lige lidt regn ind til Nordjylland, og så i løbet af dagen også lidt flere skyer ned over Jylland. Men i første omgang er der plads til solen og temperatur, der kan nå op på 15 grader, fordi vi henter vores vejr sydfra. Det er sådan en let vind fra syd, så ud over vand måske op til frisk. Og så ude ved vestkysten, der drejer den om i sydvest sammen med den her koldfront, og så kan den altså godt være op til hård nogle steder. Det flotte billede er knap så flot.